Damn, help. Oh, better cycle. Hegn ud i den, hegn ud i den. Nå, men det var den, de granater der. Det lyder godt. Jamen, så skal du bare tage den på, så alle de granater, du har, de skader ild. Jeg har den færdig allerede. Men har du taget den på? Ja. Nå, men så skal vi bare have ham op i det område heroppe. Det grønne område på kortet. Jamen, prøv lige, kom herover. Vi skal have ham op i området. Nå. Åh, oh, for fanden. Stop, stop med at skyde ham, stop med at skyde ham. Så er vi kastet. Nader, nader. Yes, sir. Men vi fik ikke nogen af det. Jo. Ja, det er der. Jo. Vi skal bare lige ned og hente nogle flere op. Det er banditter. Bandit, where you at? Hvad, Bente, hvad kigger du på? Der er fugler. Sigter du på min klunke, eller hvad? Er det det, du gør? Er det det, du gør? Sådan, nu har jeg... Oh, fuck. Fuck, den er vejen. Ben, jeg håber, du har nogle granater. Har jeg. Godt, fordi jeg vil dø her. Nej, det står bare. Hold da kæft af mig. Hvad? Peter. Du skal lige have med ind i området. Jeg tror, vi skal spille god hjert. Benjamin, god hjert, den begynder at angribe nu. De andre. Det er også det. God hjert. Ikke dræb ham, men jeg kan lige se, om det virker efter os. Der er resistance på det. Hvordan er det? Ja. Åh, hjælp, jeg dør. Der er Benjamin, Benjamin, Benjamin. Jeg tror, jeg spiser. Benjamin! Der er en, der har lidt liv! Men Peter, jeg er nødt til lige at gøre det her. Du er sgu ikke nødt til at spise. Nej, jeg er nødt til lige at... Ham der, okay, ikke dræb ham. Hvad? Hvad var det? En eller anden, der skød ham. Jeg skød hans ting ned. Jeg har ikke flere granater. Jeg har to. Der er find nogen. Jeg har to, Peter. Det er jeg går tilbage på, jeg ved, hvordan de har granater. Jo, man kan ikke bare give granater. Jeg har to, må jeg bare kaste dem. Jonas, prøv at se heroppe fra. Der er en god jet, som du bruger en træ. Jeg vil lige op og poke lidt da. Hvad er det, jeg skal jet? Pas lige på ham. Vi skal have ham op til Benjamin. Nej. Jo. Se hans hoved. Jonas, kom nu her. Jeg løber. Ikke mere. Ikke mere, ikke mere, ikke mere. Benjamin. Ja. Har du granater? Har du granater? Jeg har ikke fået nogen granater endnu. Jamen det er det, der er ikke nogen granater heroppe. Der ligger nogen dernede. Peter, tror du ikke, jeg kan bruge mine, eller hvad? Jamen, hvis det skader ild, så kan du godt. Jeg tror bare, de normale granater. Okay, hvor er det der granat? Åh, oh, det er der længere nede. Længere nede den vej der. Selvfølgelig. Prøv at holde ham... Bare hold god lige at hen. Åh, for satan. Se, der ligger nogle items derhen. Kun 10 kroner. For 10 kroner. Ligger der en granat derhen? Penge, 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 penge. Lidt penge. Hvad var det? Der lå kun penge, Peter. Det gør mere for dig. Der ligger en granat herovre. I'm coming for you.
Hvor? Derinde. Hallo, hvor med over? Her, her, her. Jeg er da klam. Se min navle der. Og på det sidste hoved, det bare ryster. Ja. Yeah. Det er rystet. Han er rystet sig. Jens tilbage. Hvor mange granater har du? Ikke nogen. Ah. Jeg har to af de normale, men de virker ikke. De er ikke fire. Nej, men det er ligesom, hvis Benjamin gav det den ting der, så kunne du kaste dem. Har jeg fundet en? Hvad fanden er mit liv? Jeg har to venner heroppe endnu. Det er sådan en information. Jeg håber, at I har nogle granater. Jonas, kom her. Jonas, kom her. Ja, ja. Hvad er der? Hvad er den der? Granatchen? Ja. Hvor er den? Hvad med? Jeg har to venner her, og jeg synes lige, I skal have lov til at skyde på mig. Peter! Og to af dem! Ikke brug de lille granater. Før de er rigtig lidt livet. Du bliver skadet. Åh, han er god nej. Hvad? Hallo, tror jeg ikke, han kan ramme mig heroppe? Ja. Jonas. Jeg løber. Jeg siger bare, sprint. Løb han efter. Ja, Jonas, du kan sikre det. Peter, hvor meget har din? Den der op ved dig, hvor meget du har den? Jeg ved ikke. Hallo. Okay, stille og roligt. Stille og roligt. Ah, få sendt hurtigt. Åh, oh, fuck. Okay, lad den lige mig op. Ja, så nok. Nu er det ham der bag dig, ham der bag dig. Nok ham med en granat. Bare kast den lige ret ned i jorden, så kommer til at løbe efter. Kast den her ned til mig, kast den her ned til mig. Jeg kast den ned til det, nej, kast den ned til fingerkur. Her, bitch! Yay! Lad os komme hjem, drenge. Jeg har været en hård dag. Ikke rigtigt. That's enough, boys. Peter. Peter. No. Hvis du optager noget på din kanal, og der er så en eller anden, der siger et eller andet til, som lad os nu sige, som kræver copyright, som er kræver copyright, eller er racistisk, bliver du det så ud? Nej, det har Peter allerede masser af. Ja. Jeg vil ellers gerne blibes. Hvad vil du have, der er blibet? Bare alt, hvad jeg siger. Nej, det gider jeg ikke til. Det tager for lang tid. Hvis jeg satte her og spillede i to timer, ikke bare med dig, hvor du har snakket, gider fandme ikke til. Bare hver gang jeg banner. Det er sådan... Det tager fandme for lang tid. Måske. Like a glove. Okay, hvad med hver gang jeg siger noget racistisk? Så kommer det aldrig til at komme. Så bare sådan hele vejen igennem. Vi bliver ikke engang lyd på mere. Det to timers film, det bliver bare beep. The reason why I did this is because he banned too much, you know.
Åh, oh, fuck. Jeg er i hvert fald nødt til at stå. Benjamin. Min processor bliver brugt 70%. Den bliver brugt 70%. Vi kommer lige herhen. Jamen hvorfor? Fordi ja, der er rent faktisk, at man skal klare en boss her, ikke? Kommer, lige med. Ja, halv og halv boss. Jeg mener med halv og halv. Fuck, hvor faggot. Fuck. Åh, stol. Kommer. Åh, shit. Det kommer Chuck Norris. Altså, I må gerne lige komme herhen for at rent faktisk at dræbe den store. Jeg kommer. Hold ud, Peter. Du kan ikke klare det. Du kan ikke klare det. Det er nemt. Hvor skal vi så redde? Hvor skal vi så hjælpe dig? Fordi at jeg hostede serveren. For... Jeg kan nemt kick jer. Nå ja, så var det også lige det. Men hvordan stemmer man på, at eller hvordan får man det der fire grenade af? Du får en anden mod. Gå ind, tager det, og så... Ja, så sådan der. Peter, skal jeg nakker lige den der. Sådan der. And now you are. Så er du for langt, jeg må nå, men... Er det halve livet, jeg havde skrevet den ned? Bare hvor I to, I havde stået og kigget. Stået og kigget? Jeg kom løbende. Eller... Kom og løbende og løbende, det vil jeg ikke rigtig kalde... Altså, jeg vil ikke kalde det. Det er sådan OP, det her våben her. Gør det fire. Ja, det var hurtigt her. What the what? Jeg er altså hurtigere end dig. Jeg kan se, at jeg indhenter dig. Altså, jeg gætter på, det kan man også godt, når man spiller over nettet, sådan som I gør. Nå ja. Jeg prøver at hoppe over dig, men det er ikke muligt. Kom her. Åh, nej, jeg havde ikke. Kan vi åbne toilettet nu? Nej. Okay. Jonas, du går bare i gang. Med hvad? Åbent til den. Åh, tak. Kom så. Tidspunkt, hvis du så. Kan vi ikke nakke ham? Nej, vi skal tage ham med til et eller andet Soaring Dragon. Vi skal tage ham hen til et eller andet sted. Vi kan bortføre ham. Hvad er han henne? Ja, har du en hvid varevogn? Vi tager en sort en, så med tændet ud. Vi må ringe efter pizzamanden og se, om han kommer kørende i bil med AM48-357. Altså, det er lige et dårligt shotgun. Det har sådan, altså, den har 3 skud magasin, men den skyder altså med på samme tid. Så kan jeg få lov til at spise. I et par sekunder. Kan I lige nå at få en bid? Nej. Peter? Hvor? Jeg har fået en quest i forsikringen, hvor man skal have 240 kills på en slags monster. Det tager lang tid. Jeg får dræbt nogen. Håber, tror jeg.